Jeg er ambassadør for Region of Gastronomy 2017. Jeg skal være med til at profilere dansk gastronomi, trække international opmærksomhed til Aarhus og Danmark, når det handler om udvikling af gastronomi. Rethink er en platform, som vi kan stå på, når vi skal tænke ud af boksen. For eksempel er det ret enestående for vores region, at vi har så mange muligheder for at hente friske råvarer lige uden for døren. I skoven og i bugten og på markerne. Det vil jeg gerne bruge til at skabe noget helt nyt. Det er vigtigt at udvikle gastronomi, sådan at vi hele tiden kan skabe et højere niveau i det, vi gør. Mit mål er i hvert fald at være med til at skabe noget stort, som rækker langt ud af Danmarks grænser.